Jobcentrene kigger mere over i, hvad de syge borgere de laver i deres fritid. De kigger simpelthen efter, om de har energi. Der placerer de aktiviteter, de laver, som kan overføres til en arbejdsprøvning eller til en arbejdsevne. Jeg har en på et tidspunkt, hvis søn var interesseret i speedway, jamen kan jeg tage med ham til speedway-træning og lignende, fordi så lige pludselig, så står jeg måske og sælger pølser en gang imellem dernede for at hjælpe klubben og det der. Det er fuldstændig tåbeligt, at man skal have den angst. Jeg blev sygemeldt med stress og angst og en smerte indeni, som svarer til en tredjegrads forbrænding. Lige efter jeg blev raskmeldt, mødte jeg Lena, som var sur på systemet. De bliver trænet i, vi er nogle bedrager, og vi snyder, og vi har kærester, og vi er slet ikke syge. Og så bliver de trænet i at sidde og kigge på os og se, nej, er hun aggressiv, gestikulerer hun? Nå ja, så sidder hun jo og lyver og oversimulerer, og det får de kurser i. Jeg følger Lena i et år for at finde ud af, hvad der er, der påvirker hende på den måde. Hvad det er, der gør, at Lena er så vred, og hvordan hun har det med PTSD i vores danske samfund. Lige nu der er kommunen bare min hersker, min bødel og den alt dominerende kraft i mit liv. Pappa, går i skole? Nej, jeg vil ikke i skole. Jeg er altid først bedre, når jeg har sovet til middag. Så når jeg går hjem, ikke også, så kan jeg måske sove til klokken 2 eller et eller andet. Så sover jeg fra klokken 9 til klokken 2. Så er jeg mere frisk. Så venner, så er det morgen med. Det jeg fik ved at have en kæreste, det var, at jeg fik hans familie eller svigerfamilien. Så fik man sådan noget, der mindede meget mere om et normalt liv, ikke? Så altså, fra jeg flyttede hjemmefra og ind til min skilsmisse, der har jeg bare kørt sådan helt normalt, ligesom alle andre mennesker. Hvordan kunne du det? Jamen altså, hvis man er barn af det, jeg er barn i, så har man på et meget tidligt tidspunkt lært at lukke ned fra alle ens følelser. Og en af mine overlevelsesstrategier, det var at holde sig i gang hele tiden. Det kan man ikke blive ved med altid. Og lægekonsulenten vurderer jo selvfølgelig, at hende skal vi passe på hende her, ikke? Hun skal have fred. I 2 år, har han sagt, så har kommunen vurderet, at det var kun 1 år. Ikke? Og det er så også fint nok, bortset fra det der år, det løber fra april måned. Hvis de havde givet at ringe til mig i april måned og sige, nu har jeg sendt din sag til lægekonsulenten, han har vurderet, at du skal have fred og ro. Bare gå til sommerferie, bare slap af. Det har jeg ikke. Jeg går rundt hele sommeren med hovedet fyldt med angst om, hvem er min sagsbehandler? Hvad sker der nu? Ja, hvornår ringer de? Hvad skal der ske? Står jeg lige pludselig her uden penge? Og så får man bare at vide her bagefter, et halvår efter. Nå, men du har jo haft pause i et halvår, ikke? Og uvidenhed, det er da noget af det, der skaber allermest katastrofetanker, ikke? Det er egentlig der i, der foregår noget skadelig sagsbehandling, ja. Uden at det er kommunens intention og lave skadelig sagsbehandling. Som du selv beskriver, uvidsheden, ja. Det er ikke at kende dine rammer, Mm-mm. Det er ikke at kende den fremtidige plan, Mm-mm. Og det grundlag, du står på, det får dig til at katastrofetænke, ja. Og når du katastrofetænker, så er noget af det, du reagerer på, det er den lovgivning, der siger, okay. At hvis ikke du er medvirkende til din sagsbehandling, så kan de stoppe mine penge. Dine penge, ja. Jeg har jo ikke haft fred ro. Nej. Altså, det kan godt være, at de og på dem har tænkt, nå, nu er Lena smidt herned. Jeg tror ikke, jobcentret bevidst siger, nu stresser vi borgeren ved at sende borgeren arbejdsprøvning. Jobcentret sidder på sin side af bordet og definerer på dine vegne, hvad er pres og hvad er stress. Hvornår presser vi hende? Det ved vi, hvornår vi presser borgeren. Ikke? Så skulle de definere i hver enkelt borgers sag, hvad er det, der presser, hvad er det, der stresser. Ja. Ja, fordi det opleves ikke ens for alle borgere. Når vi har været sammen, så har jeg set en glad pige, en smilende pige, en klog pige. Så længe vi ikke har været inde omkring det, der truer hende, og truer hendes eksistens, truer hendes forældrerolle. Og jeg kan godt forstå, at sagsbehandlerne oplever det som meget truende,
meget ubehageligt at være sammen med Lena, når de præsenterer hende for noget, som hun oplever er en trussel. Fordi Lena bliver ikke sjov. Det er vigtigt, at vi får en samtale, hvor der ikke bliver råbt til hinanden. Prøv at høre, det kan jeg slet ikke styre. Jeg har haft en vagt stående ude foran op på det jobcenter, mand. Mand, I ved ikke en skid. Prøv, farvel. Ved du hvad? Jeg kan ikke snakke med dig. Nej, det kan jeg godt høre. Ja. Jeg ringer på dig, God idé. Ja, godt. Og jeg undersøger piger. Jeg ringer til dig senere, som sagt. I dag, eller hvad? Nej, det kan ikke i dag. Så har jeg bare angst resten af ugen. Jamen, der er altså noget, jeg har angst for. Nej, men jeg er syg, søde dame. Jeg er syg for helvede, mand. Altså. Lad nu være med at være så fucking udviden, and altså. Vi snakkes ved. Farvel. Jeg har jo nok haft det, man kalder en barndom i voksne øjne, tror jeg. Det har været en barndom, hvor jeg blev meget tidlig voksen. En barndom med en masse samværskrig. Der har været meget kommuner indover. Min mor har været på afvænding 2 gange, og hun har været på indlagt på psykiatrisk afdeling mange gange. Kroppen reagerer egentlig på den måde. Det er sådan en rent fysiologisk reaktion, ikke? At vi ved det også fra dyreverden, at for eksempel hvis en hund er bange, så vil den også stå og ryste. Så det er jo helt naturligt biologisk det her med, at når vi er bange, så bliver der skudt masser af adrenalin og andre hormoner ud i blodet, ud i kroppen, som egentlig gør, at der kommer mere energi i systemet, sådan så man enten kan kæmpe eller flygte for på den måde at overleve. Nej, se, hvor vi er små. Der er du, yes. Og der er jeg. Der er altså mange billeder, Vivi. Ja. Og her er vi også på et eller andet... Min Grønhøj. Grønhøj? Mm. Hvor var vi det? Det var med klubben, ungdomsklubben. Nå, det var også med ungdomsklubben. Ja. Og der er mor og onkel. Der ser hun ikke påvirket ud. Her er hun i hvert fald fuld. Ja. Det er sådan, man husker hende bedst. Åh, Gud. Det er en dårlig tid, det her. Det bladrer mig lige over. Der er også min mor. Her danser hun nøgen inde i stuen. Sådan var vi bare sjov. Danser nøgen med hunden. I futter og bare røv. Jamen, hvis hun ikke havde været i godt humør, så hun jo lagt på sofaen, døddrukken. Ja. Og ikke været til at komme i kontakt med. Ja. Og det er jo også derfor, vi jo ikke var ret meget hjemme. Og så var vi jo oppe ved dig, altså primært. Jeg kunne altid komme der, og vi snakkede lige om, kan du nogensinde huske, at hun har sagt nej til, at jeg måtte sove der? Nej. Og altså, det var ikke en fredag hver anden weekend, jeg sov der. Altså, jeg sov der stort set hele 7. klasse, for eksempel. Ikke? Hver dag. Det er jo der... Jeg allerede starter med at huske mad med Dorit, altså det er Nutella-mad på rup eller franskbrød, ikke? Og specielt lavet frikadeller. Jeg var specielt lavet frikadeller, ja, for jeg var sådan en kræsen barn. Og Dorit stod i årevis, mand, og lavede løgfri frikadeller. Altså hjemme ved min mor, der er primært, der er det sådan noget natte noget, jeg husker. Altså, der er det voldtægt og sådan noget. Jeg husker. Og det lyde. Altså.
Og det var puden. Voldtægt? Altså, hvem voldtog? Carsten voldtog min mor. Han havde sådan en stor kamphund, og det brugte jeg meget. Altså, så om aftenen, når der var folk i huset og fest og sådan nogle ting, så lå jeg der ved ham. Fordi at når der så blev åbnet en dør, jamen, så er det eneste, man hører, det er en stor hund, der ligger. Og der skete mig aldrig noget. Når jeg er på weekend ved min mor, så tager jeg jo væk fra Vivi og altså hendes trygge base. Og så tager jeg over til min mor. Så meget af alt det panik, jeg har været udsat for, det har hun jo ikke set, fordi du har ikke været der. Nej. Men hun var da noget af det sødeste, når hun var ædru. Ja, hun kunne jo også være sød, når hun var fuld, men når lå på sofaen og ikke kunne komme videre, så var det Lena, der skulle sørge for mad og indkøb og for vasket tøj. Altså, det var noget andet hjemme med hendes far, fordi det var det under tvang. Der skulle hun gøre det. Her der blev hun nødt til at gøre det, for ellers så var der ikke andre, der gjorde det. Men Lena var hendes mors mor. Lena tog sig af hendes mor, for hun kunne ikke tage sig selv. Hende kaldte jeg ikke for mor, fordi det måtte vi ikke gøre, da jeg var lille. Så jeg, det har jeg altid været så ked af, at jeg ikke måtte kalde dem mor og far. Men da hun så blev bedstemor, så var det nemt nok for mig at kalde hende bedste. Hej, bedste. Sko. Ja, det er flot. Det er fra til dig. Ja, det savner vi virkelig. Det er fra min have. Nej, beskyldst, det skal jeg slet ikke. Jeg har noget med at skulle lade. Så. Skal du sætte lidt med den lille dreng, så? Hvad? Nej, han er ikke en lille. Han er ikke en lille dreng. Det problem der. Ja, jeg kan ikke rigtig huske ham, hvordan han. Nej, det kender jeg godt, det problem. Vil du sidde med ham så? Ja, det vil jeg da godt. Jels. Slå røven i sædet, bedste. Tag røven i sædet. Se, nu skal du se. Hans første skolebog. Han ville gå med den hele vejen hjem og læse, så jeg måtte gå og styre ham i skoletasken, for han ikke gik galt. Hun kom fra noget værre noget, ikke? Hun skulle have haft bunker af psykologhjælp, min mor. Hvis man så ikke får det, så begynder man at selvmedicinere. Og der, altså, hendes eneste måde, det er bare at drikke og drikke noget mere og tage en masse stoffer, ikke? Altså, så skal det ende galt. Jeg synes, hun ligner en Bertha. En hvad? Bertha. Ah, Bertha. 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 Var det ikke godt? Nej, vil du hedde Bertha? Vil du det? hvad skal vi så, lille pus? Vi kender godt hinanden, ikke også? Jo, det gør vi da. Hende her, min mor, man kan læse her, hun findes jo slet ikke mere. Hun har jo skrevet mange, hun har også skrevet det her. Og det er sådan en kærlighedserklæring faktisk til mig, tror jeg. Dengang jeg var lille, skete der nogle ting, som jeg gerne vil fortælle om. Jeg kan bare ikke huske, for hvad jeg ikke kan huske, er hvordan jeg var. Hvordan så jeg ud? Jeg prøver at huske. Huske min seng, for jeg må have sovet et eller andet sted. Jeg prøver at huske et kys, for nogen må have kysset mig en gang imellem. Jeg prøver at huske glæden, for børn er da glade, i hvert fald det meste af tiden. Så må jeg da også have været glad. Jeg tror bare, hun har været udsat for rigtig mange ting. Åh, ja. Jeg savner dig, mens vi har været ude og gå med Finn. Ja. Så går jeg hjem nu, bedste, ikke også? Er du det? Ja. Nej, så kommer jeg til at græde. Kommer du til at græde? Ja. Ja, nej, det skal du ikke. Vi ses jo snart igen, ikke? Vil du gerne med, Finn? Næste gang? En lille tur med Uti Bedste igen? Det vil han vist gerne. Så ses vi, ikke også? Ja. Jeg elsker dig. Må jeg få en krammer? Ja.
elsker dig. Er jeg ude i haven, får jord i fingeren. Især i starten var det meget det der rigtig hårde fysiske arbejde. Altså kampen med brombærkrattet, altså. Jeg ved godt, at det lyder selvskadende, og det er du måske også et eller andet sted. Men har du så ondt inde i din sjæl, at du ikke kan holde dig selv ud? Så hvis du står og kæmper med sådan en brombærkrat, ikke, der kratter og stikker og... Altså, haven, det er mit kæmpe fristed. I sådan et sind som mit, som har mange katastrofetanker, så hver gang jeg poster et eller andet om mine billeder, så kommer angsten. Og jeg har det også nu, her hvor jeg ikke har hørt efter kommunen i så mange måneder. Jeg har også sådan en fantasi om, de sidder, du ved... Der sidder sådan en tagforce-team, eller hvad de kalder dem, og sidder og kigger alle mine billeder igennem inde på Facebook og skriver ned. Nej, den 7.3. bagt hun boller arbejdsevne. Nej, den 17.14. eller 12. var hun i haven arbejdsevne. Men det er ikke det samme. Hele ideen er jo netop det der med, at man har brug for ro, ikke? Og de ting, der giver en ro, er jo med til faktisk at hjælpe en. Så det er jo faktisk rigtigt at finde ud af, hvad er det så, der giver ro for den enkelte? Er det at være ude i naturen, eller hvad kunne det nu være? Ikke? At så er det rigtig vigtigt faktisk at i et eller andet omfang at give plads til det, for netop at hjælpe vedkommende i den her helingsproces. Når man har så syge borgere, det kan også være depressionsramte eller stressramte, så gælder det i første omgang om at skabe ro. Langvarig ro, hvor de egentlig bare finder tilbage til deres eget liv, finder ud af at leve bedst muligt, finder ud af langsomt, hvordan de kan være sociale med deres sygdom. Og der er det måske, at kommunerne nogle gange synes, at det vigtige det er, at du skal afholde de lovmæssige samtaler, du skal lave lov- og pligtaktivering, og så er vi egentlig ikke så voldsomt interesseret i resten. Jo, du skal have folk i arbejde. Det kan man måle. Men hvad med alt det, du ikke lige kan måle? Hvad med den, at du har fået tillidenskab, at du får en person til psykiater, eller til læge, eller på misbrugscenter i antabusbehandling? Det står ikke nogen steder. Det giver ikke point. Og hvad gør man så som sagsbehandler? Man laver det, der giver point. Man sørger for, at samtalerne er holdt, men man kigger ikke på indholdet. Man sørger for, at aktiveringen er gennemført, men kigger ikke på, om den er relevant. Man sørger for, at folk kommer i arbejde hurtigst muligt, men ikke, at de bliver på arbejdsmarkedet. Jamen, det er fuldstændig absurd, at man ikke kan vise, at ja, hun har nogle ressourcer, men det skal jo ses i forhold til arbejdsmarkedet. Det her, det er nogle ting, som gør, at hun kan få en hverdag til at fungere. Psykologen i Tuva beskriver, at Lena på overfladen virker stærk og energisk, og derfor vil andre lidt forledes til at tro, at Lena kan klare mere, end hun rent faktisk kan, og at hun har det bedre, end hun reelt har det. For Lena har jo altid været en stærke pige, der kunne klare det hele, men har derfor også været nødt til at ignorere sine egne behov og har presset sig selv til det yderste for at få hverdagen til at hænge sammen. Men det er fordi, jeg er så bange for, at mit fritid, mit fristed her, bliver taget fra mig, ikke? Jeg er så bange. Samtidig så føler jeg, at jeg er nødt til at bevise, at jeg er en ordentlig mor. Samtidig så føler jeg, at de kommer og bruger det imod mig, altså. Bare fordi jeg har en have, jeg sidder ude i, altså. Nu fordi kommunen de presser mig, så mig, nu er det her smukke, det er blevet min syge hjerne, det er blevet til, jamen ved I hvad, lige om lidt, så står kommunen der med tagforce team, familieafdeling og alt printet ned fra nettet om, at jeg har været ude og rykke en mælkebøtte op ude i haven. Og Gud, nu er han fandme gået ind af min dør, fordi nu venter der den vildeste kamp. Sådan kører mit smadder hele tiden. Jeg har lige fået besked af kommunen om, at
hun heldigvis ville imødekomme mit behov for en kvindelig sagsbehandler, og de ville også imødekomme mit... De ville også imødekomme mit krav om, at det skulle være hjemme på min adresse, og jeg måtte gerne have lov at tage en bisidder med til mødet. Så det er sidste nye i min sag, men det har jo så været... Det har så været 8 uger, 7-8 uger, sådan her. Så nu... Så nu må vi jo se, hvem hun så sådan er for en dame, der kommer. Med den her viden, jeg tænker, at der er omkring PTSD og hvilke konsekvenser det har for det menneske, der har de her symptomer eller har den lidelse, så er det bare rigtig vigtigt at forstå helt præcis, hvad er det, der kan ske inde i en sådan person, når man bliver udsat for pres. Den typiske sagsbehandler er jo socialrådgiver eller socialfamilier. Har gennemført den uddannelse og har så en eller anden erfaring inden for det område. Det jeg bare nogle gange kan stille spørgsmålstegn ved, det er, har man det rigtige i rygsækken i forhold til de mennesker, som man møder? En, der har PTSD, kan ikke, selvom det er ment som en hjælp, tage ud et sted, man aldrig har været, møde en person, man aldrig har mødt før, og så starte med at tænke, det her det skal nok gå godt. Sådan reagerer PTSD, ramte bare ikke. De har den stik modsatte reaktion, de starter med at tænke, jeg kan ikke komme ud af det. Med Lena og Line, der vil jeg jo mene, at der er det jo typisk en socialrådgiver, men du skal have noget erfaring, psykiatrivejleder erfaring eller lignende, for at kunne give den rigtige sparring. Men det er jo ikke et krav i dag. Nu har jeg fået det her brev. Ikke. Nu ligger min sag hen, og jeg ved ikke, hvad der foregår, fordi jeg har ikke haft nogen sagsbehandler rigtig længe nu. Hun var lige forbi i omkring juletid, hende den nye sagsbehandler, og hun havde ikke mine papirer, så det må jeg sidde og læse op for hende. Og så går der 14 dage, 3 uger, så får jeg bare brev om nogen fyre. Og så hører jeg ikke noget fra kommunen. Så starter vi forfra. Så sender de en ny sagsbehandler til mig. Og denne gang, der er det så en mand, og jeg har bare mega traumer med mænd, og jeg får PTSD omgående, når det handler om mænd. Hvad er det næste skridt? Hvad er den næste sagsbehandler? Skal jeg starte forfra en gang til? Det er jo det, vi hører. Vi skifter sagsbehandler hele tiden. Vi skal hele tiden fortælle vores historie. Sagsbehandleren har ikke læst min sagsmappe. Jeg kommer ind og skal svare på nogle spørgsmål der, som jeg egentlig ikke burde svare på, fordi det ligger beskrevet 2, 7, 10, 12 gange. Og jeg skal igennem det en gang til. Det kan jo næsten være traumatiserende, i hvert fald retraumatiserende i sig selv. Jeg har set så mange sager, hvor man har sendt folk rundt fra A til B til C til D, men man har ikke gjort sig den ulejlighed at finde ud af, hvad er det egentlig, der foregår i hovedet på det og det menneske. Så man laver et mønster. Man gentager de fejl, hvor det ligger. Start med at få det lægelige på plads. Og jeg har stadig ikke hørt noget siden marts. Og så... I fredags så ligger der sådan et brev i min postkasse, som jeg kalder angstkassen. For hver gang jeg skal åbne den, så ryster det hele også bare. Så ligger der sådan et brev fra jobcenteret. Samtykke til indhentning og videregivning af personlige oplysninger. Og så tænker jeg, hvad er nu det? Det eneste, jeg interesserer i at hente, det er gamle papirer fra 2010 fra en, i min verden, totalt inkompetent psykiater, som har diagnosticeret mig med en fødselsdepression. Og jeg har ikke nogen fødselsdepression. Det er det eneste, jeg er interesseret i at høre om. Samtidig har kommunen, selv samme kommune, bedt om en stor udfærdig. De har sikkert betalt tusindvis kroner for at få den lavet af en anden psykiater, som har siddet og vi har gennemarbejdet hele mit liv, mand. Og jeg har 18 siders veldokumenteret om alle mine nuværende diagnoser. Det har man slet ikke interesse i at se. Men altså, de gør nok sådan her, når de får nyt job. Samtidig så har jeg noget, der hedder katastroftanker.
Det er rimelig svært at styre. Og mine katastrofetanker, det bliver nemlig, hvad er de gang i? Og så forestiller jeg mig alt muligt. Den væsentligste overhovedet hindring i alt muligt, synes jeg, i det her arbejde, det er, at kommunikationen ikke tager udgangspunkt i borgeren. Kommunikationen tager udgangspunkt i, at man har noget lovgivning, man skal have formidlet via. Altså det er standardbrev. De er fyldt med lovsprog, med trusler om, at hvis du ikke gør sådan og sådan, så gør vi noget ved dig. Ja, så snedigt, de sender breven ud om fredagen, fordi så kan vi andre ikke komme i kontakt med kommunen. Eller lørdag, altså. Så jeg har måttet vente hele weekenden. Og jeg kan ikke ringe til dem, fordi jeg er bange. Men nu skal jeg ringe til hende, skal jeg ikke? Jeg ved ikke, hvordan jeg skal få ringe til hende. Og når jeg så ikke har ansigt på, og de ikke har givet sig tid til at opbygge en tillidsfuld relation, eller bare skrive til mig i et menneskeligt sprog, så har de allerede tabt på forhånd med mig. Lige så snart jeg bliver aggressiv, så bliver folk, vil de ikke samarbejde med mig. Og jeg kan jo ikke styre det, vel? Altså, og det er det, der er så svært ved det her. Og så bliver man jo, altså prøv at være mest forhatte på hele kommunen, altså. Det er sgu da ikke skide sjovt, altså. Jeg står nogle gange, jeg har været nødt til at søge tilflugt inde i kirken, ikke også? Fordi jeg har rystet sådan her, inden jeg skulle til møde. Og det er jo tit sådan, bare i allerførst møde med mig. Lige så snart jeg opdager, at de ikke har læst mine papirer. Altså, for fanden, man, det er da det mindste, man kan gøre, inden man sidder foran en skide syg borger. Det har sgu da læst papirerne, mand. Altså. Så når jeg opdager, at de ikke har læst papirerne, så ryger jeg i PTSD-mode. Ja, goddag, det er Lena Lundø. Når man kender hendes sag og den psykiatriske speciallægeerklæring, der ligger, så ved man, at det er, uden at jeg vil gå i detaljer, ganske omfattende det, hun har været udsat for i hendes liv. Mine tænder begynder at klapre, og min krop ryster. Hvad har de drukket? Hvad har de taget? Hvordan ser min mors øjne ud? Hvad nu, hvis de bliver uvenner? Hvad gør jeg, hvis der skal være fest? Jeg husker ikke, hvorfor jeg vælger at sige fra netop denne dag. Så jeg bliver rygende uvenner med min stive mor. Hvis tale var sløret, din lille primadonna, kaldte hun mig altid, mens spyttet stod ud af munden på hende og hendes ånde stank af guldbejer. Jeg masede mig forbi hende på trappen, og hun skrumlede efter. Jeg skriger og tvinger hendes ringefinger af min arm så voldsomt, at hun brækker den. Jeg løber alt, hvad jeg kunne. Jeg kunne høre min mor skrige, fang hende, og Karsten sætter i løb efter mig. Hvad nu, hvis han fanger mig? Hvad skal der så ske? Jeg tør ikke løbe hjem til min far. For at komme hjem, måtte jeg op ad en lang, høj bakke. Jeg løber hurtigere og smutter ind ad en lille sti. Jeg kigger mig tilbage og ser, at han stadig løber efter mig. Mit lille hjerte hamrer hårdere og hårdere i brystet, og jeg hiver efter vejret. Så valgte jeg at løbe hjem til min veninde, som boede på samme vej som jeg. Jeg banker på døren. Jeg græd og kunne næsten ikke trække vejret. Hendes mor åbner, og jeg tumler ind i gangen, som har været mit tilflugtssted, siden jeg var en meget lille pige på 5 år. Hun skynder sig at låse døren, da jeg sagde, at Karsten var efter mig. Moren nægter at udlevere mig og sender den store mand bort, men oplevelsen sidder stadig som dybe sår i min sjæl. Tidligt har vi været inde og blive vurderet, også inde på børnes psykiatriske afdeling, primært fordi min lillebror, han havde en del problemer. Jamen, han var bare meget mere udreagerende, og han var aggressiv, og han lå 2 år gammel, tror jeg, inde under sofaen og sagde, at han ville dræbe sig selv. Det, der så er forskellen mellem, hvis man for eksempel er 5 år gammel og oplever, at det virkelig er voldsomt derhjemme kontra en soldat, det er jo, at man er meget ung. Man er ikke trænet i at håndtere alt det her overvældende, der nu kan ske. Det kan være, at det er vold. Det kan være, at man bliver nedgjort verbalt osv. At det er man jo slet ikke klar til at håndtere. Og hvis ikke man får hjælpen til at tage sig af det, jamen så bliver man jo belastet med, at det kan være svært at koncentrere sig, og det kan være svært at finde ro, og man får måske sådan tilbagevendende flashbacks, hvor man oplever eller genoplever nogle af de her oplevelser, man har været udsat for, ikke? Jeg kan ikke se, hvor jeg kan hjælpe dig hen af. Og det, når jeg snakker med dig, så prøver jeg på at finde ud af, jamen, hvad er Lenas ønske? Hvor ønsker Lena at være henne? Men du er så syg, at du ved ikke engang selv,
hvor det vil være godt for dig at være i fremtiden. Og det gør det meget svært for mig at tale din sag. Jeg vil bare gerne overleve. Ja, du vil bare gerne overleve i dag. Så jeg kan være mor for mine børn. Hvis man kigger i lovgivningen, så er kontanthjælpen jo kun en midlertidig ydelse. Vi har jo set mange gange, at der kan ligge papirer, som siger, at du må ikke kære sagsbehandle afklare, fordi det helbredsmæssigt vil medføre en forværring. Jamen, der har jeg da også set, at det overruler man. I dag, der synes jeg, vi er derude i arbejdsafprøvningerne, at der bliver forventet, at der skal være en arbejdsevne, uanset prisen. Og det er uanset, om det betyder, at der er en skilsmisse undervejs, og det er uanset, om man faktisk bliver så meget presset, fordi man er psykisk syg med PTSD, at man ikke kan være i den rolle, det er at være mor og give sine børn en stabil hverdag. Det er det, Lena er bange for. Derfor så vælger Lena også at sige, lad mig være på kontanthjælp, for jeg kan ikke leve op til de krav, der er i et ressourceforløb. Jeg kan ikke udredes. Hver sagsbehandlingsskridt forværrer dit helbred, hvis man har kendt, at hver gang de forsøger at hjælpe dig, så er det ikke en hjælp. Hjælp for dig, det er fuldstændig fred og ro fra jobcentret. Og være økonomisk sikret. Hvis man har kendt det fra jobcentrets side, at du er varigt syg, det vil sige, at der er ikke nogen udsigt til, at du bliver væsentligt forbedret. Og at forringelserne sker, hver gang man forsøger at hjælpe med de her indsatser. Jeg tænker, hvis man ville bruge lovgivningen rigtigt, så kunne man godt fortolke i loven, at der var plads til at give dig en midlertidig førtidspension. Praksis inden for lovgivningen i jobcentrene er bare slet ikke så menneske. Hvad sker der egentlig, hvis du bliver 7 år mere? Hvad sker der egentlig, hvis du bliver 7 år mere? Hvad sker der egentlig, hvis du bliver forværret? Hvad sker der egentlig, det er jo trods alt et stressmoment. Hvad sker der egentlig, det er jo trods alt et stressmoment. Hvad sker der egentlig, det er jo trods alt et stressmoment. Hvad sker der egentlig, det er jo trods alt et stressmoment. Hvad sker der egentlig, det er jo trods alt. Vi skal have en pause. Jeg kan godt se, at det her det bliver ekstremt for dig at snakke om. Når man for eksempel har med PTSD og andre psykiske sygdomme at gøre, så starter man først og fremmest på at udrede stabiliteten. Fordi hvis stabiliteten ikke er der i at kan fremmøde på arbejdspladsen, men billedet viser, at den syge er meget ustabil på grund af sygdommen, den bliver aktiveret hver gang, der er optakt til, at man skal møde på den her arbejdsplads eller møde i den her praktik, så bliver man nødt til at slå en streg der. Lena er jo ikke bare Lena. Lena er Lena og familie. Så det vil jo sige et eller andet sted, at hvis vi ikke får hjulpet der bedst muligt, jamen så er det jo 3 personer, som kommer i problemer. Og det vi jo ser og snakker rigtig meget om, jamen det er, kan man bryde en social arv? Hvis vi ikke sørger for, at hun får nogle gode oplevelser og bliver behandlet ordentligt, professionelt og korrekt, så er den arv ikke særlig positiv. Så det vil sige, at hendes børn kan fortsætte. De har aldrig kigget på mig og sagt, hvad har du brug for? De har sagt, nej, nu skal du høre, hvad vi har brug for. Du skal til gymnastik. Du skal på screeningkursus. Du skal på depressionskursus. Du skal i praktik. Man kan ikke kigge ud af kassen. Man kan ikke. Hun har gennemført HF og været normal. Ikke? Ja, ja, ja. 20 uger du, så er hun klar. Og så taber du mange mennesker på gulvet. Jeg kan mærke, at du ikke vil sove over ved mig. Jeg tror, at lige så snart han begyndte at hæve stemmen og var knap så sjov sammen, så forlod jeg. Yes. Så ville jeg ikke være der. Så blev jeg bange. Og jeg kan ikke sådan huske en masse skænderier. Så nej, det gider ikke kraftet med mig. Altså, det var jo sådan noget, jeg så op ved dig. Ikke? At men der blev der heller ikke straffet. Han var hård og kontant. Og grænseoverskridende. Totalt grænseoverskridende. Ja. Det er noget af de første erindringer, jeg har. Det var, at han havde sådan en smalfilm. Apparat. Og der havde han en pornofilm, og han havde en tegnefilm. Og så først der så vi tegnefilmen, og så bagefter så vi pornofilmen forlæns og baglæns. Det er psykisk terror, og det er svært at sætte ord på. Det slog han nogensinde. Ja, altså, og især min lillebror, altså, jeg blev ret, altså, jeg var storesøster, jeg lærte ret hurtigt, og for det første så var jeg i starten meget ved min mor, og han var, det blev kommunens
idé, det var, at man skulle skille børnene. Så får de en hver, så kan det være, der er fred, ikke? Så i lange perioder, der var det ikke så meget, jeg var hos min far, og jeg lærte rigtig hurtigt at liste udenom. Og mange af de der rigtig voldelige situationer har jeg også svært ved at huske tilbage i dag. Og min lillebror har for eksempel fortalt mig noget som voksen, som gjorde mig enormt ondt. Ikke? Også fordi han fortalte, at han kan huske, at jeg som barn har stået og grint, imens han bare har fået tæsk. Ikke? Og det viser jo virkelig, altså to børn, der har været dybt desperate dengang. Ikke? Også, altså man har ikke vidst, hvad man skulle gøre. Lene får lavet en speciallægeerklæring af psykolog Helle Lisle, hvor der tydeligvis står beskrevet, at Lene skal have fuldstændig ro til at tage sig af sin behandling. At hendes tilstand er så alvorlig, at det kan være langvarig karakter. Jeg tænker, om det er dig, der har sendt mig nogle papirer? Det ved jeg stadigvæk lige, men er det noget, jeg har underskrevet til dig, da vi blev sendt ud i det? Altså, det er hverken underskrevet eller noget som helst, og der står heller ikke, hvad det omhandler, eller... Ja, hvem er din rådgiver, Lene? Det ved jeg ikke. Altså, jeg har en mail om, at min sag ligger på din bord. Okay. Og du ved ikke, hvem din rådgiver er? Du må have fået en besked fra en anden. Ja, men det var en, der hed som jeg ikke kender og har mødt. Ja, undskyld. Jeg er ved at få angstanfald, bare lige... Nå, for så, det skal du da ikke have. Jeg har slet ikke farme. Nej. Nu skal du se det, Aline. Jeg prøver lige at åbne din journal, for lige at se, hvad ligger der, Mona. Jeg skal flytte dig ind, ikke? Ja. Så jeg lige kan hurtigt garantere mig. Du pusser det. Jeg kan se, der er et notat her den 24. marts. Du har ikke mødt... Nej, fordi altså, jeg har PTSD, og altså, det går bare overhovedet ikke. Ja, det ved jeg jo selvfølgelig ikke, når jeg fordeler sagerne jo ikke også. Nej. Sådan. Jeg er jo ikke rådgiver, Lena. Det er jo ikke fordi, at jeg, altså, jeg sidder jo nede og fordeler arbejdet, ikke også? Ja. Så jeg ved jo ikke, når jeg fordeler en sag, hvem du er. Se, at det som prøver for at snakke med mig om, det er, hvem kan så få sagen i stedet for, hvis ikke det skal være ham. Ja. Ja, og så er det i mødekomme dig på dit ønske. Jeg tror, det er det, han har brug for lige at være i dialog med dig. Det har han skrevet, at det er i. Men hvad er det, der gør, du bliver sådan helt traumatiseret? For det er faktisk det, du skriver, Lena. Jamen, jeg synes, I skal bare læse de papirer, der ligger. Der ligger natten sidder rapport fra en, der hedder Helle Lisle. Og det, jeg har magt dig ikke lige til at skal til at forklare det hele til dig. Helle Lisle beskriver også, at Lena er meget skrøbelig og stressfølsom, og at enhver ekstra belastning vil kunne forværre tilstanden. Det er vigtigt at imødekomme Lena med venlighed og forståelse, da Lenas alarmsystem meget nemt tager over. Der var en nede i november eller december, en eller anden dame, jeg ved ikke. Nå, men det må være hende så. Men hende har jeg set en gang. Ja. Ja. Men inden du behøver, så vil jeg sådan noget, det var mig ikke lige vende tilbage til dig, ikke? Også fordi, nu skal vi lige have testet med mine medarbejdere, hvem der kunne være hensigtsmæssigt at fordele din sag til. Da vi stoppede vores samarbejde, var det i hvert fald mit indtryk, at der var der en tillid. Men den tillid var også baseret på, at jeg blandt andet kom i hendes hjem. At jeg blandt andet ikke pressede hende. At jeg forsøgte at få hende afklaret lægeligt, hvad er der egentlig, der foregår og har foregået i de mange år i dit liv, som gør, at du har det, som du har det. Så det skulle ikke være en aktivering for aktiveringens skyld. Hvis der skulle være nogen aktivering, det blev det ikke, så skulle det have været for at hjælpe hende. Men det lyder til, at du ikke har haft noget problem med Søren, faktisk. Ej, men han gjorde et rigtig stort, hvad hedder det, relationsarbejde helt i starten, og tog alt fra mine skuldre, så det gjorde, at... Det gav mig en del tryghed, og han godt for, at jeg kunne komme til at have møder her hjemme på adressen, ikke også? I stedet for, at jeg skal stå deroppe og have total angstanfald. Og... Ja. Altså, han gjorde mange ting rigtigt. Han var god. Men til sidst, altså, Lena, det skal du altså ikke forvente, det er en service, vi normalt yder. Han er, altså, der bliver jeg nødt til at sige, der er han altså godt nok også gået ud over... Ja, det sagde at det var ingen problem, at de kunne blive kørt på min adresse, så det regner jeg med, det er for...
kan ikke holde til andet, altså. Ja. Jeg kan ikke holde, så kommer jeg jo slet ikke, altså. Det er bare alternativ. Men vi har prøvet at høre, vi har andre borgere end dig, der også har skidt. Jo, jo, det er jo. Og der, så længe der ikke er en lægelig bevæg, så du ikke skulle komme herind, så skal du altså komme herind. Det forventer vi faktisk. Men det er der også, ikke også? Så hvis du nu læser dine papirer, så vender du tilbage til mig, fordi... Det her, det gider jeg egentlig ikke sidde og diskutere med dig, når du ikke aner, hvem filen jeg er. Ja, men du kan ikke nå at læse 18 siders pis igennem, vel? Men Lena, altså Prøv, jeg fald lige nu, ikke også? Det er derfor, jeg virker lidt aggressiv. Så lige nu, der styrer ret meget af det, der kommer ud af min mund. Jeg vil gerne behandle som et menneske. Det er det eneste, jeg beder. Og du skal ikke sidde og sige til mig, at jeg ikke har krav, og hvad jeg ikke har krav på. Der må være nu. Jeg har også undervist i serviceloven, ikke også? Jeg er uddannet pædagog. Men vi arbejder jo sådan set inden for beskæftigelsesloven. Det er jeg lige glad med, ikke også? Okay. I 3 år har jeg, og efter Søren blev fyret, eller hvad fanden forsvandt, fik nyt arbejde, så har hun været på min adresse. Det har aldrig været et problem før nu. Vil du være, Lena? Jeg ringer til dig senere. Ja. Prøv at høre, det kan jeg slet ikke styre. Jeg har haft en vagt stående ude foran op på det jobcenter, mand. Mand, I ved ikke en skid. Hvis man har gjort sig den ulejlighed at bruge et kvarter, så har man aldrig kommet med noget udsagn om, at det er en service at tage samtaler i hendes hjem. Så har man ringet til hende og sagde, du har fået en ny sagsbehandler. XX kommer ud til dig på det og det tidspunkt. Passer tidspunktet da godt? Så har man startet noget positivt. Nu har man igen sat gang i nogle tanker ved hende. Hvad sker der nu, når jeg skal op på jobcentret? Hvad sker der nu, når jeg skal ud fra min trygge hule? Og så kommer katastrofetankerne. Så jeg er lidt træt af, at man altid bruger, at man er presse. Jeg forstår godt, at der er de der regler. Det er klart, at der skal være et udgangspunkt, der skal være noget, man følger. Men hvis man virkelig er hårdt ramt af PTSD, jamen altså, så kan man ikke bare lige gøre og sige, nu skal du. Fordi det kan man måske ikke. Så det er vigtigt, der er det der samarbejde, der er en dialog, hvor man finder ud af og lytter også til fagpersonen om, hvad er det, den her person kan og ikke kan. Jeg har brugt måske 70% af den tid, jeg skulle bruge på at bebrejde alt det lort, jeg har været igennem. Det har jeg brugt på at forberede mig og samle mig op efter et eller andet møde med systemet. Foreningen til Hjælp til Udsatte i DK. Og det er sådan en Facebook-gruppe, ikke også? Igen er Facebook sådan min lifeline ud, ikke? Og der søgte jeg sådan, skrev et opslag, at jeg manglede sådan nogle små ting, hvis der var nogen, der havde. Og det måtte gerne være brugt ting, det gjorde ingenting. Jamen, det er til børnenes pakkekalender. Så har hele ugen, der er det bare væltet ind med gaver. Og der, det er sådan alle mulige damer, der har sendt sådan nogle forskellige små ting. For et par år siden, hvor mine børnepenge røg, der stod jeg ned i genbrugsbutikken, hvor jeg er vant til at komme. Og så sagde jeg, prøv at høre her. Jeg har 18 kroner. Det er, hvad jeg kan budgettere med til at købe 48 gaver til mine unger. Må jeg godt finde det her hos jer? Og så sagde de, ja. Må vi snakke med Finn imens? Jeg mangler mad til mig og ungerne. Hvor mange er I hjemme, ja? Min fryser, den er bare gabende tom. Det var ved at regne, og jeg tænkte, hvornår var jeg var herude sidst? Men det er da også ved at være længe siden. Ej, hvor godt der også kom hjælp, at da vi lavede den der artikel. Godt. Ja, tak. Ja, tak. Ja, det vil jeg gerne have. Det sidste er lige gået. Fedt. Tusind tak. Og der var jeres. Tak for det. Jeg har fået en. Mange tak. Farvel. I skal have en krammer. Altså, jeg tror, børnene, jeg prøver at gøre alt i verden, for de ikke skal mærke det. Jo, altså, det er jo derfor, jeg gør sådan noget her, ikke? Og, altså, fordi man kommer jo, altså, jeg tror, forskellen, det, som folk ikke forstår, når man er på bunden, det er, altså, et, det er at være fattig, når man bare er en selv. Men har du 2 små børn, som du skal passe på? 2 små børn, altså, når man ikke har nogen her i landet, og det er samfundet, der tager sig af en, så er man på røven.
For de giver bare afslag. Og jeg har overvejet at gå stjæle ned i butikkeren, altså. Og ikke sådan, man tænker, nej, nu skal jeg lige stjæle de her lækre smykker her. Nej. Ej, kunne man lige stjæle den der, hvad hedder, hamburryg? Ikke altså. Og jeg stjæler ikke. Altså, hvis man trækker i den kontanthjælp, hvor hun har, og for eksempel et antal 1.000 kroner, så har du jo sendt en person, som har ansvaret ikke kun for sig selv og 2 børn ud på en glidebane, hvor det er gode over både hende og børnene. Så der er ingen fornuftig grund til at gøre det. Altså, jeg har jo også snakket med hende nogle gange og har også besøgt hende. Hun har vel det, som skal til for at leve, hvad kalder man det, et nøjsomt liv, men hun er egentlig tilfreds nok med det. Hende slog hovedet på sølvet. For os var historien om Finn, der havde kæmpet forgæves mod jobcenteret i årevis for at få fred fra arbejdsmarkedet, men nægtede ham førtidspension. Senere kom der så en kræftsygdom til, og kampen fortsatte. Og endelig blev Finn tilkendt førtidspension fra 2011, og samme dag, der blev han begravet. I vort land kan man sige, hvad man vil. Men hvad skal vi så bruge det til? Når alle siger jeg i stedet for vi, når vi mistror hinanden og det styrer vores liv. Man hilser ikke længere i din gade. Folk er blevet ligeglade. Men jeg synes jo lige netop det, at jeg parkerer på kontanthjælp, det er jo en af de største skamligheder, der sker i det her land, ikke også? Og det er derfor, jeg er ved at brække mig, når hele her fra Danmark, de sidder og lytter til Lars Lille Lykke, der sidder og siger, jamen, det er okay at skære i det, fordi de er kun midlertidige. De syge mennesker, de ryger selvfølgelig videre. Nej, fordi der er en brist. Fra Lars Lykke og ned til kommuneren, der er en brist imellem, hvad siger de til mig, og hvad siger de til kommuneren? Til kommuneren, der siger de, I skal ikke sætte nogen på førtidspension, der under 40. I skal sende dem i arbejde, I skal sende dem i beskæftigelse, I skal sende dem i arbejde. Det er det eneste, de tænker på. En almene borger går på jobcenteret, tror vedkommende får hjælp af kvalificerede socialrådgivere. Borgeren bliver tæsket, mentalt tæsket, at det er en kriminel handling, ikke at kunne klare sig selv. Når Lars Løkke, han sidder og siger sådan der, dag ud og fucking dag ind, sidder og bilder hele Danmarks befolkning ind, at vi er nogle snyder og bedrager, og vi er dovne robotter hele bunde, og at de aldrig nogensinde viser nogen. Vi ser aldrig så nogen som mig, rigtig syge mennesker, der kommer på skærmen, hvor vi siger, prøv at se her, her er nogen, der bliver fucking svigtet af systemet. Det ser man ikke. Nej. Det ser vi ikke, fordi man er kun interesseret i at vise alle dem, som snyder og bedrager systemet. Og ved du hvad, det er jo altså mig, hvis penge de tager. Ikke også? Og det et, det var det, hvis det var kun mig. Det er også mine børn, der i forvejen lever i fucking fattigdom, så er jeg ligeglad med, at I har taget fattigdomsgrænsen væk. Det gør de, og de kommer til at leve endnu mere i fattigdom. Hvis jeg går ned 24%, ved du hvad, de eneste, der fucking kan gå ned 24%, det er så nogen som Joachim B. Olsen, der tjener 740.000. Han kunne måske klare det. Vi andre mand, vi kan sgu da ikke klare det. Og det er bare kontanthjælp, det er bare en fucking parkering. Jeg er parkeret her nu stadigvæk. Prøv at se, det sidste nye, der er for en ny sagsbehandler. Back to same fucking scratch one. Oh. Hey. Det er fucking hyggeligt at pakke julegaver ind. Jeg håber aldrig, jeg eller dem, jeg holder af, bliver psykisk syge, kommer ind i systemet, fordi jeg har set alt for mange dårlige eksempler. Og det er fra jer selv.
Hvad skal der ske med Lena og alle de andre? Jeg ved det ikke. Men én ting ved jeg. Nogen må da kunne hjælpe dem, hvis ikke vores velfærdssystem kan. Eller vil. Som virker, hvad han kan, som virker, hvad han kan. Vort gamle Danmark skal bestå, så længe bøgen spejler sin top i bøgen blå, sin top i bøgen.